Hej, jeg vil gerne lære Karin en masse om statistik, som hun slet ikke ved. Og vi starter med at kigge på test for fordeling. Og her er der et eksempel, hvor vi har et gymnasie, hvor 35% af eleverne er 1. gear, 35% er 2. gear og 30% er 3. gear. Og så er der så et frivilligt aftenarrangement, hvor man så vil undersøge, om aftenarrangementet det har den samme tiltrækningskraft på alle årgange. Og vi har signifikansniveauet på 5%. Ja. Og så har vi så, kan jeg lige vise, de her observationer af, hvor mange der rent faktisk kom til arrangementet. Og så vil vi så kigge på de forventede, eller beregne nogle forventede værdier for at finde ud af, for at finde de forventede værdier, hvis at tiltrækningskraften skulle være lige stor på alle årgange. Og det gør vi så ved at sige, at førstgærende her, der var 35%, så de 35%, og så gange det med 90, som er, hvor mange elever der er i alt. Og så derfor bliver, og det gør man så altså ved de alle 3 årgange, og så bliver de forventede værdier altså det her. Ja. Og årgangene det er altså de kategoriske variable, og de 90 personer der er i alt, det er så en stikprøve, vi har taget fra alle i hele gymnasiet, som så er populationen. Ja. Og vores nulhypotese, den er derfor, at aftenarrangementet det har samme tiltrækningskraft for alle årgange. Så nu vil vi altså se, om det holder. Ja. Det kan vi så ved at kigge på testværdien og p-værdien, for at se, om den passer til signifikansniveauet. Og det har vi så fundet ud af her på Inspire ved at bruge det der Gardner og Fit test. Men nu skal jeg lige vise jer, man kan også bruge det, altså finde teststørrelsen ved at sige det her, altså summen og det er så for alle observationerne, hvis man kan kalde det, hvor man så siger observationerne minus forventede værdier i anden divideret med de forventede. Og så får vi så altså det her teststørrelse, som så blev 10,5 for os, og ud fra det, der kan vi også finde p-værdien. Og inde i Inspire, der er der også en rigtig smart ligning, som jeg virkelig kommer hen til senere, den her, hvor man så finder p-værdien. Og p-værdien her, den bliver så 0,5%, og det er langt over vores signifikansniveau, så derfor forkaster vi vores nulhypotese. Yep. Nu vil vi så kigge på et test for uafhængighed, og i det her eksempel, der er det en designer, der ønsker at undersøge, om der er forskel på mænds og kvinders syn på 2 forskellige kjoletyper. Derfor har man så taget en stikprøve af 56 personer, hvor 32 af dem er mænd og 24 er kvinder, og spurgt om, hvad for en kjole af A og B de bedst kan lide. Og det er altså de observationer, vi har gjort. Og designeren, han antager, at kønnet det ikke har nogen betydning for, hvilken kjole man bedst kan lide. Så derfor bliver vores nulhypotese altså, at der vil være lige så mange procent mænd og kvinder, der vil klæde enten kjole A eller B. Jeps. Så vil vi så se, om den hypotese så passer. Og derfor har vi beregnet nogle forventede værdier. Og det har vi gjort ved at sige det her. Så vi siger, hvor mange mænd, der er i alt, der har stemt på, hvor mange der i alt er, der har stemt på kjole A, og så divideret, hvor mange mænd og kvinder der er i alt, og så fordi at det er mænd, så gange med 32. Så det her, det bliver så, og det gør vi ved dem alle sammen, og det bliver så vores forventede værdier. Og så bruger vi de her observationer og forventede værdier til at bestemme teststørrelsen, ligesom vi gjorde sidste gang, som du kan se her. Og så finder vi vores p-værdi. Og til at finde vores p-værdi, så skal vi også bruge, hvor mange frihedsgrader der er. Og det finder man så på denne her måde. Og det er altså ved at sige antal af rækker minus 1 gange med antal af søjler minus 1. Og det bliver så 1. Og det kan vi så bruge her til at finde vores p-værdi med det her værktøj fra Inspire, så hvor man kan gå ud i kataloget, og så kan man finde det herude. Og derfor bliver vores
p-værdi 1,3%. Ja. Og så nu kan man så diskutere om hvordan det passer i forhold til nulhypotesen. Og her der har vi ikke bestemt noget signifikansniveau. Men normalt så ligger signifikansniveauet på omkring 5%. Og her kan man så kigge på fejl af type 1 og type 2. Og det er altså her, hvis fejl af type 1, det er, hvis man har forkastet nulhypotesen med en fejl. Så det vil sige, at man forkaster den også, selvom den er rigtig. Og type 2, det er, at det her, hvis vi sætter signifikansniveauet ned, gør vi risikoen for en fejl af type 1 mindre. Så altså, der bliver en større chance for, at man kommer til at acceptere nulhypotesen, selvom den måske er forkert. Ja. Og så kan man så også kigge på den kritiske værdi. Og der er en rigtig god forklaring her, som er den værdi af teststørrelsen, der giver en p-værdi svarende til signifikansniveauet, hvis teststørrelsen er lige så stor eller større end den kritiske værdi, forkastes nulhypotesen. Og det kan man så se et eksempel på hernede. Jeps. Jeg vil så sige, at vi ikke behøver at kigge på den kritiske værdi eller signifikansniveauet, fordi at den netop er på de her 1,3%, altså er signifikansniveauet altså så lille, så jeg vil altså forkaste vores nulhypotese. Yes. Jeg håber, du ved noget mere om statistik nu. En lille ting, jeg glemte at sige, det er, at man også kan tage forhold til skjulte variable. Så man skal altså være kritisk over for den konklusion, som man har stillet. Og her der vil jeg sige, at der kan være mange skjulte variable, som for eksempel altså hvor meget personerne man har spurgt går op i design, og hvilken alder de har og sådan noget. Der kan være mange ting, der spiller ind. Ja.